Yep, Terkel Knib, og den her præsentation er så lavet af Nana og mig. Indledning. Terkel Knib er en dansk animeret komediefilm, produceret af Anders Matthesen. Den handler om en dreng, der hedder Terkel, der var i 6. A, som går igennem nogle problemer med mobning og familie, men har en rigtig god ven, der hedder Jason, som han hygger sig rigtig meget med. Så er der en dag i skolen, hvor han kommer til at sætte sig på en edderkop, hvilket fører til, at han møder en lærer, som igennem filmen så ender med at prøve at slå ham ihjel, på grund af at han simpelthen har slået et dyr ihjel. Så yes, den er lavet i 2004. Som sagt er det en dansk og animeret filmkomedie, som benytter sig af lavt stil og talesprog, uformelt sprog, banjo og lavt ligestal. Og den bygger jo som sagt på en folkeskoledrenges liv, hvor der indgår en masse mobning og en masse sang og undervisning. Filmen den strækker sig over en uges tid, for vi starter mandag morgen, da filmen begynder. Og målgruppen det er, at den er sådan sat mod de unge, de her 14-25-årige cirka. Og der er rigtig mange, der så den, inden han kom ud, også selvom det var 14 og helt op til 25, fordi det er meget dansk humor det her. I andre lande vil ikke rigtig kunne forstå det, selvom det bliver oversat, fordi det er meget dansk humor. Så temaet, der er beskrevet mobning, gruppepres, svigt, forhold, kærlighed, venskab, drab, komik, familie, skæbne, sorg og fællesskab. Og det har vi simpelthen sagt, fordi det er jo ligesom alt det, der spiller ind igennem hele filmen. Der er en masse mobning, der sker en masse gruppepres, som fører til mere mobning, og der er noget svigt fra familien, og forholdet mellem det her venskab, og der er noget kærlighed på spil, som også fører til noget drab og noget venskab mellem ham og Jason, og noget komik i alle Anders Matthesen, han får frem i den her film. Der er familie og familieproblemer, og der er skæbne, sorg, og der er også noget fællesskab. Ordvalget er normalsprog, men der kommer dog en masse bandeord ind, og der kommer mange sådan bandeord, men også slangord igennem ham Jason her, som er Terkels bedste ven. Han kommer fra Albertslund, og derfor har han sådan lidt en sjov måde at sige tingene på. Han har den her Albertslund accent, hvor han for eksempel siger, hvad så der, og får nederen på, og man fatter bjælle, jeg forstår du, han fatter fjelle, men fatter bjælle. Under dialekter, så Jason hans Albertslund accent, og så der er noget københavner accent på de forskellige personer. Men det er sådan lav københavnsk. Ordvalg. Jason han bruger meget slang, og der er mange bandeord med i Terkel Knib. Der er selvfølgelig også meget normalt sprog. Det er meget det vi bruger selv, bortset fra det her slang, som vi måske ikke bruger så meget. I forhold til det her slang, så Jason han bruger Albertslund accent. Og der bliver brugt slang som hvad så der, får nederen på og fatter bjælle. Og i forhold til dialekter, så Jason han har den her Albertslund accent, og ellers er det meget københavner accent. Og så er det sådan en lav københavnsk sprog, altså man kan godt høre, at det måske ikke er den højere klasse, der ligesom snakker sprogmiljø. I forhold til sociolekter, der kan man høre, det i den lavere klasse. Altså det er måske ikke de her højtuddannede mennesker, der snakker. Og etnolekter, der er Sagi. Han er udlænding, og derfor så har han lidt den her udlandske accent på. Og sprognummer, der er det uformelle og implicite sprognummer, der bliver brugt, og det er i forhold til de her slang og bandeord, der bliver brugt meget i Terkel Knib. Og miljøet, der er det den lavere almindelige klasse. For eksempel det her med, at de får rugbrød med på madpakken. Og så ellers så bor de i et almindeligt villakvarter. Og de sproglige billeder, der beskriver de det meget i deres ord. Når de taler, er de sådan meget billedlige. Personkarakteristik, der er Terkel, han er en ung folkeskoleelev, der går i 6. A, og han bruger meget tid med Jason, som er hans bedste ven. Så har han en lille søster, der hedder Rita, og så bor han med hans mor og far, og så er han bange for Sten og Sagi. Jason han er en ung folkeskoleelev, der går i 6. A, og han bruger meget tid sammen med Terkel. Så er han bror til Fede Dorit, og så går han altid med jernrør.
Han bruger meget slang, og så er han kæreste med Johan. Så der Gunnar, han er folkeskolelærer fra en Rudolf Steiner skole. Han har en pungrotte, der hedder Liselotte. Så slår han Terkels klasselærer ihjel, og så vil han slå Terkel ihjel, på grund af at han har sat sig på en edderkop. Og Gunnar, han er meget populær hos eleverne. Der kan man bare se de der piger, der altid sådan er omkring ham, at de skal være hans store, eller være deres storebror og sådan noget. Hvordan spiller sproget og handling sammen i filmen? Det er meget det her med, at for eksempel i folkeskolen, der ham Gunnar, han snakker sådan meget pædagogisk-agtigt. Han går meget ned på det der børneniveau. Og så også, det foregår også meget i ungdomsmiljøet, og der bliver brugt meget af det her slang og bandeord, som der nok højst sandsynligt gør i ungdomsmiljøet. Og så der hvorfor Anders Matthesen har valgt at lave sådan en film. Og det har helt klart været for at få noget succes. Altså det startede ud som et radioprogram, og så efterfølgende blev de meget kendte, de her personer. Og så har han bare ligesom lavet den her film for at få mere succes. Måske også fordi han godt vidste, at han kunne tjene lidt penge på det, fordi de var så populære. Men måske også bare for at vise, hvordan ungdomsmiljøet måske kan foregå der, hvor han måske er vokset op. Altså han kommer måske heller ikke fra det allerfineste miljø, kan man sige. Så det kan også være for at vise lidt, hvor han selv kommer fra måske. Og konklusionen, det er, at den her film, den er meget svar på dansk humor. Den viser også, hvad mobning kan føre til, altså i forhold til det her med Fede Dorit, som vælger at begå selvmord, fordi hun simpelthen bliver mobbet, og også det her med gruppepres, at Sten og Zakke lidt ligesom presser Terkel til at sige nogle grimme ting til hende, der gør, at hun ligesom vælger at begå selvmord.